Velkommen her til Søndervig. Det er en dag, som har været længe undervejs, og som vi har glædet os meget til. Det er dejligt, at I har taget jer tiden til at komme og fejre dagen sammen med os. Det er vi glade for. Hvis I synes, jeg taler lidt langsomt måske, så skyldes det, at der kommer nogen fra mange forskellige egne i dag i Danmark. Og vi har også gæster fra Sverige, der sidder hernede. Vi har gæster op fra Midtsverige, som er taget ned for at besøge os. Og tak fordi I kom sydpå her til Danmark i dag. Kort lige om programmet her for de næste par timer. Det er, at der er et par af vores gæster, der gerne vil sige et par ord. Så vi starter lige her med et lidt taler. Mange Tjonge, du må gerne gå ned til dig selv nu. Du får gæster lidt senere, jo. Tak for nu. Den første, der har bedt om ordet, er borgmester i Ringkøbing-Skjern Kommune, Hans Østergaard. Værsgo, Hans. Tak. Jamen allerførst, så vil jeg gerne takke for invitationen til at være med her ved det her fantastiske, ved den her fantastiske indvielse i dag. Det er jo en dag, som vi er rigtig mange, der har glædet os rigtig meget til igennem rigtig mange år efterhånden. Jeg vil gerne lige huske at sige tak for rigtig godt samarbejde omkring det undervejs. Det startede jo egentlig også for mange år siden, først da vi skulle have planlægning på plads og udfordre regering og folketing på de forhindringer, der nu var. Og det var jo rigtig skønt derop til, jeg tror egentlig, jeg sagde op til julen i 2018 må det have været. Jeg går på juleferie før det er på plads. Heldigvis kom det på plads der den 29. december eller deromkring. Og så er det jo fantastisk at stå her nu og se det her jamen helt eminent resultat. Man bliver jo både rørt og alt muligt altså over det. Det er jo virkelig, virkelig nogle fantastiske rammer. Så det kan man da kun virkelig, virkelig glæde sig over. Sidst jeg var her, det var til Rejsegildet, og jamen der er der sket lidt ændringer siden dengang. Der er selvfølgelig også gået nogle måneder. Men jeg må da også sige, når jeg har kørt forbi herude de sidste, også de senere uger, så har jeg godt tænkt, når man virkelig er blevet klar til det der. Det gjorde jeg. Jeg er også klar over, at der har været håndværker på pladsen her, stort set i døgndrift, og der har været mange af dem. Jeg talte lige med en enkelt af dem hernede, han mente, nu skulle han snart til at prioritere familien, ikke? Men det må være virkelig tilfredsstillende, både for selvfølgelig for jer bagved, familien Hansen og LaLandia og Parken Sport og Entertainment, at stå her i dag og kende det her fantastiske sted. Men endelig så er vi jo her. Altså, vi skal tilbage til 2006, da du præsenterede Hansen, familien. Det her for os første gang i byrådet, efter byrådsmødet, forlængelse af byrådsmødet, så viste du også nogle tegninger på planer om at lave et badeland herude i Søndervig. Og jeg tror også, det blev taget godt imod som generelt, og at det er langt de fleste, hvis ikke alle, synes, at det var der noget ræson i, og det var rigtig spændende at gå videre med det. Og I kunne se potentialet i at være med til at trække endnu flere turister til området hele året, og uanset vind og vejr. Centret her, det er et rigtig godt bidrag til kommunens målsætning om at være en helårs turismedestination, og dermed udvidelse af turistsæsonen. Vi vil nemlig gerne, at vi får udnyttet skuldersæsonerne bedre, og lige præcis et sted som her, der er det ligegyldigt, om det er sommer eller det er vinter, her vil det altid være godt at være. Og det forventes, at det her nye feriecenter, det vil tiltrække nye gæster, ikke blot her til centret, men også til de omkringliggende sommerhuse. Det, der faktisk også glæder mig lidt, det er, at jeg hører også her, der vil man også gøre en dyd ud af, tror jeg godt, jeg kan sige, også at gelejte de her turister, der kommer her lidt væk, også fra centret af, altså ind til Søndervig og ned over klitterne og en tur ned sydpå til Borg Vikinghavn eller Naturkraft, eller hvor det nu er. Og det er vi rigtig glade for, at man har den indstilling til det. Så det er jeg sikker på, at vi får et rigtig godt samspil om. Men på et tidspunkt, som jeg også nævnte før, så de her planer jo bare noget mørke ud. Først så kom finanskrisen i vejen. Det fortæller jo også lidt om, hvor lang tid det er siden. Og sidenhen, ja, så var der jo en planlov, og dernæst langstrakte forhandlinger på Christiansborg, der også lige skulle på plads. Og vi var der nogle stykker, som virkelig bankede på døren over på Christiansborg, for at give en forståelse af, at det her, det skulle man sørge for, at der blev mulighed for. Og så husker jeg egentlig, at den daværende konservative
erhvervsminister Rasmus Jarlov var på besøg. Det var for at besigtige et område til nogle testvindmøller ned ved Lem. Og så sagde vi til ham, skulle vi ikke lige smule en tur herud, og så se den grund, LaLandia her skulle, hvor der var planlagt til at skulle ligge. Så tror jeg allerede dagen eller to efter, så blev jeg ringet op af Rasmus Jarlov og sagde, at det veto, som stiftet havde nedlagt på møllerne, det har vi fjernet, og nu kommer tilladelsen til LaLandia. Så det var en stor dag. Undervejs i forløbet, jamen der var det jo så netop, at parken, sport og entertainment, de meldte sig på banen. For i de første år, der blev projektet jo omtalt som Søndervig Feriepark. Men nu er det så pludselig en mulighed, at der skulle etableres en LaLandia i Søndervig. Og LaLandia, jamen I har jo bare et rigtig stærkt brand og et stærkt produkt, og jeg hører der også allerede nu, at der er stor søgning til de faciliteter her. Jeg tror, vi behøver at være i tvivl om, at her skal nok blive nok at se til. Her bliver travlhed. LaLandia i Søndervig, det er jo et godt eksempel på, hvordan et godt samarbejde i det tilfælde her mellem Øst Danmark og Vest Danmark, det kan føre til, og jeg er selvfølgelig som borgmester utrolig stolt over, at LaLandia de nu har etableret sig her i Søndervig. Hjertelig velkommen til jer. Jeg er nemlig helt overbevist om, at LaLandia de vil booste kommunens i forvejen stærke turisme. Og jeg er også sikker på, at mange af vores virksomheder inden for handel og turisme vil opleve, at deres forretninger også vil blive tilgodeset med de mange nye feriegæster, der kommer her i området. Og det samme gælder de turismeattraktioner, som jeg også talte om før, som også vil se nogle af de gæster, der kommer her. Ringkøbing Skjern er jo sammen med Varde Kommune en del af Danmarks største turismedestination, og som vi jo kalder Destination Vesterhavet. Flere turister og stigende omsætninger vil også påvirke beskæftigelsen. Det er så måske nødvendigvis sikkert det, vi har hårdest brug for lige nu, fordi vi har svært ved at finde de folk, der skal løse de jobs, der er. Jeg håber, det lykkes for jer her, men jeg hører jo i hvert fald, at generelt så er der bare mangel på hænder. Det må vi slås for at få det løst også, så vi får de her jobs besat. Men i hvert fald det projekt her, det vil jo så bidrage til, at der skabes endnu flere jobmuligheder her i området. Og et godt bevis på, at behovet her, det også var til stede, det var jo, da man i Pinsen, hvor var vi henne, 19, hvor man satte boligerne her i udbud og solgte vel en cirka 300 boliger der hen over Pinsen, er det helt forkert. Så der var en eller anden klokke, man ringede på hver gang, der var en handel, og det bimlede og bamlede der hele vejen hen igennem Pinsen der. Så det må have været lidt sjovt at være med til også. Så det stærke og hurtige salg, det vidner jo sig selv om, at både LaLandia og Købmann Hansen her har ramt plet og fundet en niche, der var brug for. Og så har jeg jo været imponeret over at være vidne til hele den her meget professionelle håndtering i hele etableringsfasen, og at projektet det er skrevet planmæssigt frem, så man har kunne åbne til den tid, man gerne vil. Så vil jeg egentlig også gerne her, det skulle jeg måske gøre, men det gør så alligevel, rose min egen kommune lidt. Fordi fra politisk side, så besluttede vi jo at fremtidssikre infrastrukturen i området. Der var et behov i forvejen, men det behov det er selvfølgelig blevet større efter i dag. Og min ros, den går så særligt til de mange dygtige folk, der har planlagt og etableret rundkørsel, stier og omfartsvej, Hovvig Klitvej, Lodbergsvej og nu Søndervig. Det er jo Søndervig Landevej, som er blevet ombygget også og nyopgraderet. Og forbedringer i infrastrukturen, der har været til gavn, både for de lokale, for varekørslen og selvfølgelig for turisterne, og derfor også til gavn for LaLandia. Dagens indvielse er så den sidste milepæl i den lange rejse fra idé i 2006 til realisering i 2022. Sidst, men ikke mindst, så skal der naturligvis sendes en særdeles stor tak til netop Parken Sport og Entertainment og til familien Hansen. Jeres bidrag til udviklingen af Søndervig har allerede haft og vil få rigtig stor betydning. Jeg vil ønske alle bag projektet alt muligt held og lykke med åbning af LaLandia Søndervig og ser frem til at følge udviklingen her på stedet. Tillykke til LaLandia, tillykke til Søndervig, tillykke til Ringkøbing Skjern Kommune, ja for den sags skyld også alle sammen. Og et stort velkommen til LaLandia gæster fra nær og fjern. Tak for ordet. Tak for ordene, Hans. Og den næste, der har bedt om ordet, det er Erik Skærbæk. Værsgo, Erik. Den der skal lige ned i mandshøjde. Goddag alle sammen. Hvor er det dejligt at se så mange mennesker forsamlet her på denne her festdag. Det er skønt. Og hvor er det dejligt at komme ud på vestkysten igen. Det har vi altså savnet, så det er rigtig godt. Folkene er så flinke herude, og de har jo sørget for LaLandia hver i dag. Så det er jo fantastisk. Jeg skal lige have slået min tale op her på min mobiltelefon.
Ja. Altså, hvis jeg må være så ubeskeden og starte lidt med at fortælle om mig selv. Jeg blev jo aktionær i Parken i 2009 sammen med Carl Peter Korsgaard Sørensen. Der købte vi jo 30%, delte dem, fik 15% hver. Og i en mellemliggende periode, så er min andel så steget til 29, og vi har fået en ekstra aktionær med også, som vi taler lidt om senere. Men i dag har jeg 29, og jeg føler virkelig den største glæde, det er altså, at vi er herude og åbner herude i dag. Jeg er i Parken PSC's bestyrelse, og jeg er med i bestyrelsen herude lokalt også, som har koncentreret sig om at få Søndervig op at stå. Parken, der tager vi også en hel masse andre ting også i Parkens bestyrelse, fordi der er også et fodboldhold, der er nogle kontorlejligheder, der er en stor idrætsstadion, der er nogle folk, der skal have mad og have øl og pølser under fodboldkampene. Så der er en hel masse andre aktiviteter, og så arbejder vi jo så også bredt med Dalandia. Dalandia Søndervig herude, det har jo været fokuseret på at få det her til at køre gnidningsløst. Ja, jeg vil ikke fortælle så meget yderligere om Parken PSC derinde i København, men vi arbejder jo også med Motala, og det har Jan jo nævnt, vi har nogle repræsentanter fra Motala, og vi er sådan halv om halv enige om, at den næste Lalandia-åbning, det er i Motala i 2027, var det ikke det, vi blev enige om? Så det kunne jo være fantastisk, hvis vi kunne det, og der er ingen tvivl om, lige så snart vi bliver færdige med det her og lærer noget af det her, så kører vi videre deroppe, Jan, er det ikke rigtigt? De kan ikke stoppe os. Jeg skal indrømme med det samme, hvis der er nogen af jer, der er i tvivl, og det er, at jeg har ikke ret meget forstand på fodbold. Men jeg har heller ikke en helt stor interesse for det, og de to ting, det hænger nok sammen. Men jeg har rigtig meget interesse i at lave virksomheder, og drive virksomheder, og være købmænd, og være sammen med andre med en købmandsmæssig tankegang om, hvordan man kan få folk ind og gøre dem glade, og så hjælpe dem med at bruge en masse penge, mens de er glade. Det synes jeg er en videnskab, der er ved at arbejde med, og det holder jeg meget af. Det har været en fantastisk, nu skal man ikke bruge udtrykket rejse, har jeg læst her i dag, men det har været fantastisk at være med herovre og arbejde sammen med alle de her folk herovre. Vi har lært en masse, og det har været både opturstage og nedtursdage, og noget har været svært, men altså, man kan ikke lave noget, der er så stort og så vanskeligt som det her, uden der er nogle svære dage. Men det har jo vist sig, at resultatet er blevet helt fantastisk. Vi kan se herude i Søndervig, der landet i Søndervig, altså uden at prale, men så kan vi bare sådan tørt konstatere, at det er nok et af de største byggeprojekter, der er lavet herude på Vestkysten. De sidste 70 år, siden der blev bygget betonbunkers. Men det har været stort at være med til. Der har været så mange folk involveret i det, og jeg vil ikke gå i detaljer med, hvem der har været med, fordi alle har været så dedikeret og interesseret i det. Men der er noget, vi ikke kommer udenom, og det er jo altså familien Hansen. Altså uden familien Hansen og overhovedet for familien, jeg går ud fra, det er dig, Kjeld. uden den visuelle tanke om, at der skulle laves noget helt ekstraordinært med hensyn til turisme herude, og uden at du har kontaktet Lalandia og Jan, så havde vi ikke stået her i dag. Så vi er i hvert fald meget takskyldige til familien Hansen. Og så har jeg lige nævnt Jan Harald, som står herovre. Altså, han har jo været fantastisk til at få det her sat på. Han har været den, der har holdt i snoren, og har måttet tale pænt til nogle håndværkere, og lidt hård til nogle andre håndværkere. Det er selvfølgelig glemt, når nu vi er færdige og sådan noget. Men han har gjort en fantastisk kamp, så det synes jeg er rigtig flot. Lige om lidt, så giver vi ham en hånd, og de andre også. Og når nu jeg er i gang med at dele roser ud, så vil jeg også rette en tak til advokat Henrik Møllemose, som jo ud over at være næstformand i Parken PSC's bestyrelse, også er formand for bestyrelsen her i Lalandia Søndervig. Så de tre der vil jeg altså tillade mig at nævne.
Bestyrelsen i Søndervig og med Henrik Møllemose og jeg selv og flere andre, der har været med, André. Altså, vi er jo rigtig glade og rigtig stolte over det her, og det kan vi alle sammen være. Vi kan være rigtig stolte over det, vi har lavet herude. Jeg vil slutte af, fordi vi skal videre, og jeg vil sige tak for indsatsen og støtten og det hele. Og så vil jeg bare, om vi lige kan give en lille hånd til alle de medvirkende, uden at nævne nogen, men så bare lige... Tak for ordet. Tak for det. Og den næste, der har bedt om ordet, det er Henrik Møllemose. Værsgo, Henrik. Jamen, det tror jeg, det går. Tak. Jamen, på vegne af bestyrelsen i LaLandia Søndervig, så vil jeg også gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen her til den officielle åbning af vores nye LaLandia Feriecenter og Vandland. Det er en dag, som vi i bestyrelsen har set frem til med stor forventning. Efter i en årrække at have fulgt forberedelsesfasen og derefter byggeriet, står vi nu med dette fantastiske resultat, som alle involverede kan være stolte af. Grundlaget for dette LaLandia, det blev lagt i 2018, hvor regeringen og en række forligspartier offentliggjorde de områder, hvor der måtte udlægges nye sommerhusområder. Blandt disse var Søndervig. Dette faldt sammen med, at vi i bestyrelsen i Parken Sport & Entertainment over en periode havde haft overvejelser om etablering af et tredje LaLandia ud over de allerede eksisterende centre i Rødby og Billund. Da det således blev klart, at Søndervig var blandt de udlagte områder, tog det ikke lang tid at konstatere, at et flottere og mere attraktiv placering end her ved Vestkysten kunne vi næppe finde. Samtidig havde der så været igennem en periode en konstruktiv dialog med købmand Kjeld Hansen om i fællesskab at etablere et LaLandia i Søndervig, så frem det måtte vise sig muligt. Købmand Kjeld Hansen ejede på det tidspunkt det daværende Søndervig Ferieparkprojekt, men han kunne se fordelene ved og perspektiverne i at samarbejde med LaLandia. Dermed var fundamentet lagt for det partnerskab, som har været helt instrumentalt for det resultat, som vi ser i dag. Herefter begyndte arbejdet med at skabe det juridiske grundlag for byggeriet herunder landsplansdirektiv og lokalplan, og efter at byrådet i Ringkøbing Skjern Kommune havde godkendt lokalplanen, kunne vi allerede i pinsen 2019 efter byggeriet af feriehuse åbne for salget af disse. Salget blev fra starten en meget stor succes med et salg omkring 75% af alle feriehusene alene over pinsedagene, og efterfølgende kunne vi hurtigt melde udsolgt. Det var imponerende og bekræftede os i, at den valgte placering her i Søndervig var den helt rigtige. Med det gennemførte salg af feriehuse gik byggeriet af vores vandland i gang, og også dette er forløbet effektivt og planmæssigt. Vi offentliggjorde tidligt i forløbet, at vi forventede en åbning af LaLandia Søndervig inden sommeren 2022, og her står vi, som vi lovede, på tærsklen til 2022 sommersæsonen. Et så gnidningsfrit forløb er naturligvis resultatet af en stor og dedikeret indsats for rigtig mange. Det være sig arkitekter, ingeniører, entreprenører, rådgivere, håndværkere, leverandører og ikke mindst de af vores medarbejdere, der har været med i denne del af etableringen af LaLandia Søndervig. Venten I er nævnt eller ikke, har I alle jeres store andel i dette flotte, bæredygtige feriecenter, som vi står i dag. Det skal I alle have en stor tak for. Også en stor tak til Ringkøbing Skjern Kommune, der gennem hele forløbet har været en værdifuld medspiller. Vi står her med beviset på, hvad der kan skabes, når kommune og erhvervsliv arbejder konstruktivt sammen. En helt særlig tak til købmand Kjeld Hansen og hans familie. Det har været en fornøjelse at samarbejde med jer, og jeg har gennem hele forløbet oplevet, at vores samarbejde har været præget af, at der har været tale om et reelt partnerskab. Og så skal vi jo ikke glemme, at uden jer havde vi slet ikke stået her i dag. Så en stor tak til hele familien, også fra mig personligt. Inden jeg slutter min taksigelse, vil jeg også gerne sige tak til direktør Jan Harri. Jan, dit navn det vil altid være forbundet med etableringen af LaLandia Søndervig, og du har en kæmpe andel heri. Ligeledes også tak til mine bestyrelseskolleger i LaLandia Søndervig for et engageret og godt samarbejde. Og nu er det jo så heldigvis tid til at se fremad og byde velkommen til vores mange gæster. Vi håber, at vi med LaLandia Søndervig har skabt rammerne for mange gode familieferieoplevelser, såvel i vores feriecenter og vandland, som i hele området omkring Søndervig og i Ringkøbing Skjern Kommune.
Vores håb er således, at vi med etableringen af Lalandia Søndervig ikke blot har skabt et aktiv for vores gæster, men også for beboere, sommerhusejere og forretningsdrivende i Søndervig og for Ringkøbing-Skjern Kommune generelt. Og vi håber også, at vi dermed har ydet vores bidrag til en fortsat udvikling af turisterhvervet her i området. Til vores mange nye medarbejdere, som nu skal til at i gang, skal der lyde et stort velkommen. Vi glæder os til at samarbejde med jer, og vi håber, at I er lige så forventningsfulde og spændte på den kommende sommer, som vi er. Som et mere håndgribeligt bevis på vores taknemmelighed over for de mange, der har ydet et bidrag til etableringen af Lalandia Søndervig, og som et varigt minde om denne åbningsdag, vil vi fra bestyrelsen i Lalandia Søndervig gerne skænke et kunstværk af en lokal kunstner. Vi har dog endnu ikke helt fundet ud af, hvem det skal være, og hvilket værk det skal være, så det vil vi vente med at afsløre til på et senere tidspunkt. I ønskes alle en rigtig god åbningsdag her i Lalandia Søndervig, og selvfølgelig på forhåbentlig snarlig gensyn i badetøjet. Tak. Tak for det, Henrik. Og så har Kjeld bedt om ordet. Værsgo, Kjeld. Se, der var en gang, sådan begynder mange eventyr. Allerede i august 87, der skrev det lokale dagblad om et kommende vandland, som skulle opføres på et areal på Nørre Lyngby Camping, i det der dengang i Holmsland Kommune. Fire lokale initiativtager stod i bestiftelse af selskabet Vestlandet Aquapark AS. Det var radio- og tv-forhandler Henne Davidsen, campingpladsejer Karsten Nybro og skoleleder Henrik Nielsen og jeg selv. Vores fælles reference var bestyrelsearbejdet i Holmsland Klit Turistforening. Og tænk så lidt, de tre andre, dem har fået med i dag. Henning, Karsten, Henrik. Det var dejligt. På det tidspunkt, der var der ingen vandland i Danmark overhovedet, men konceptet var kendt i blandt andet Holland og England. For at de 11 kommunalbestyrelsesmedlemmer de bedre kunne forholde sig til projektet, inviterede turistforeningen med alle 11 plus hustruer med til Holland for at besigtige et af de mange vandlande, der var i Holland. Derudover var kommunaldirektøren og kommuneinstruktøren og de hustruer med på turen. Ved I hvad? Hvis det var i dag, så kom vi over for at sige alle aviser, det kan jeg for. Der blev brugt rigtig mange ressourcer og mange penge, tid og kræfter på projektet, og efter en del ændringer i projektet anbefalede såvel kommunen som Ringkøbing Amt planerne. Men, i november 1989 afviste miljøminister Lone Dybkjær planerne. Begrundelse, det var for tæt på et fredet område i Nørre Lyngby, og dem blev helt gjort. I samme tidsrum, der blev Lalandia i Rødby opført og indviet. Og flere år senere, der overtog Parken Sport Entertainment Lalandia i Rødby. Og så sådan lige en sjov lille en. Lalandia på latin, det betyder faktisk Lolland. Så gik det mange år med mange andre ting. Og som nu I har hørt, men nu er det kommet altså igen, når vi er flere, der holder taler. I 6, der viste der sig mulighed igen, her hvor vi står i dag. Det blev muligt at købe landbrugsjorden, og så var det ellers med at komme i gang med at få udarbejdet VVM-redegørelse og senere en lokalplan for området. Det, der kunne lade sig gøre, var en lokalplan under hotelloven, hvilket i princippet betød, at udlejende huse skulle momses, og så var vi ikke konkurrencedygtige i forhold til sommerhusudlejningsbyråernes priser. Så kommer planen i skuffen, og så blev de hævet op igen i 2012. Der var Michael Nøgman, direktør nede på Sydvest, og så kommer der gennem mig en los i røven, og så er på tide, vi kommer i gang igen.
Og så gav kommunen, og vi kom i gang, og kommunen gav en dispensation til opførelse af 63 hus, plus en morgenmadsrestaurant. Men det hele foregik jo så stadigvæk, processen foregik stadigvæk under hotelloven. Så, bob. Der blev afholdt utallige møder med mange af de lokale folketingsmedlemmer valgt i vores region. Der har været helt nøjagtigt 19 over for borgen på besøg, og her er 7 ministre. Men konklusionen blev, at skulle projektet gennemføres, ville det kræve en ny planlov, så området kunne udlægges til sommerhusområde. Og der går altså mange år imellem, at en ny planlov, der jo dækker hele landet, vedtages i Folketinget. Og så var projektet, det var alt for voldsomt til vores families økonomi og formåen, og derfor kontaktede jeg daværende formand for Parken Sport & Entertainment Lundø, om han ikke mente, det ville være en super placering for landlinje nummer 3, 400 meter fra Vesterhavet og i et allerede veludbygget ferieområde. Han svarede aldrig. Efterfølgende, der kontaktede vi flere udenlandske aktører, som heller ikke var uinteresseret, men hver gang strandede det af den ene eller den anden grund. Vi mente, at det fortsatte Lalandia-konceptet var det rigtige, så på igen, der var skiftet formand, nye boller på suppen, og denne gang, der kom der hul igen. Parkens bestyrelse tog turen til Søndervig, og efter et par møder meddelte direktør Jan Harald, at det skulle vi arbejde med. Dog havde han sådan kæmpe lang to-do-liste. Med 15 rigtig skarpe punkter, der alle skulle have en flueben, for at parken det kunne gå med i det her. Jeg tænkte, det bliver vanskeligt, og helt ærligt, det gjorde det også. Men det sidste, der manglede vi kun 3 af kravene, for at vi kunne starte op. En folkebeslutning om, at området måtte udlægges til sommerhusområdet, det skete natten mellem den 17. og 18. december 2018, og 2, at lokalplanen kunne godkendes, og Ringkøbing Skjern Kommune, det klarede de lynhurtigt, men naturligvis blev alle frister overholdt. Og så punkt 3, det var også den, der var rigtig spændende ved. Det var også en af dem, der skulle flueben ved. Det var, at der skulle i hvert fald minimum sælges 250 hus i forsalg. Men det har jeg hørt, det gik jo på op, så var de jo solgt. Det tog en gang i weekend. Og så er det altså rigtig mange, vi skylder en stor tak i det her forløb. Selvfølgelig først og fremmest parkens bestyrelse, fordi I troede på os, gik med ind med den store ekspertise, I har i så store projekter. Og også tak, fordi I vil have os med som medinvestor i Lalandia Søndervig. Og til dig, Jan Harald, det er en fornøjelse at samarbejde med dig. Du er velforberedt, har gennemarbejdet punkterne, og vi får serveret alt på et sølvfag, når vi har bestyrelsesmøde. Så det er utrolig nemt at træffe beslutninger. Og stor tak til bestyrelsen for godt samarbejde. Og selvfølgelig igen en tak til byrådet og alle de medarbejdere i kommunen, der har været involveret i projektet. I har virkelig gået all in for, at det skulle lykkes. Også en tak til Anine Reiner Andersen og Birte Erik Løgberg og Finnur Løgberg, fordi I ville sælge jorden på nogle ret specielle vilkår, men det har i høj grad været med til at vi nå i mål. Og tak til min kone Kirsten, der virkelig har brugt forfærdelig mange timer på alle de mail, som den gamle han ikke rigtig kan få skrevet. Så hun har været på overarbejde rigtig mange gange. Og til slut så er min ønske, at Lalandia Søndervig i årene fremover vil give mange familier dejlige ferieoplevelser, hvor man ud over ved sammen i feriecentret også har rig mulighed for at gå på stranden, enten det er på en varm sommerdag for at bade eller for at blive blæst godt igennem. I naturens rige, der har vi så mange muligheder for oplevelser, både herude ved kysten, men også inde i baglandet. Det kan næsten flet af, lad sig gøre at nå det hele på en uge. Men så kommer man jo igen.
På den måde vil Lalandia være med til at styrke helårsturismen i hele kommunen til gavn og glæde for mange. Tak for ordet.